gave til dig. Og den er stor. Uha. Jeg kan godt lide kroketter. Som er også dejligt. Hvad er det egentlig? Altså, der er noget, der hedder kartoffelkroketter. Det er godt, det Kroketter. Det er de der med kartoffel i. er det. Det smager godt. Er det, Når man kommer ned det på er de der kartoffelroketter. Der er kartoffel i. Okay, er der alligevel det? Uha. Endnu en gruppe på Facebook. Hvis du, der er kartoffelkroketter. Ja. Tredje gang, det er gang. Ja, men tredje gang, gider jeg fandme ikke mere. Pas på, hvad? Smask. Jeg ved ikke, hvordan det er. Pas på, hvad? Smask. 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 Jeg keder mig. Kan du huske den der video, her engang med det der Twix? Men jeg gider ikke selv have det. Så nu gør det bare. Kan du huske, det var så godt, det ærligt, vi ikke har den med. Den var helt vildt. Hvad var det? Hvor var det, du havde den? Det var dig, der havde den. Nej, var det mig? Vi havde den begge to. Du var dig, der optog den, tror jeg nok. Og så sendte den vist nok til min telefon, ellers var det omvendt. Hvorfor har du den ikke mere? Fordi det var mange år siden. Nej. Det var også en anden helt vildt sjov video. Ej, kan du huske den der Jua? Above the noise. Ej, slap af. Jeg er træt. Det tror jeg ikke, du er. Nej, det er heller ikke. Jeg er mega hyper. Candice. Hvorfor er det egentlig ikke, vi hører det der? Fordi jeg er så fedt. Jeg ved ikke, hvad vi skal trykke på. Det svinder! Fordi jeg svinder. Har du set det før? Ja. Fordi jeg svinder. Fordi jeg svinder. Nu er det svinder. Jeg har optaget 2,5 minutter der. Nogle folk kalder det vommer. Mamma! Jeg er rigtig mor nu. Stop! Vil du se?